Nu skal vi møde manden bag et band, som på få år er gået fra at være et hobbyorkester, der spillede for sjov, til at være en af de mest opsigtsvækkende nyheder på den danske musikscene. Bandet hedder Sonja Hall. En titel, som er lidt kuriøs, fordi bandet består af lutter mænd, men det får du en forklaring på nu. Historien begynder i Landsby Idyl ved Melling. En almindelig landsby. Et almindeligt hus. Vi skal snart have brugt noget rotalon på din flagstang. En almindelig fredag aften. I huset her bor Jonas Dahl med sin familie. Men selvom han forsøger at leve et almindeligt liv. Ja, altså almindelig. Det er det jo blevet, synes jeg. Ja, før han var han jo meget ualmindelig. Nu er han bare blevet ualmindelig almindelig. Så er Jonas Dahl måske ikke helt, som folk er flest. Hvis vi lige tager bunden der. Jeg er ikke sikker på, at det er den gode. Den er jo våd, Jonas. Ja, den er jo våd. Det er fint. Bare lige. Tag lige fat. Du kan ikke lægge den sammen, når den er våd. Fat. Så krøller den. Tag lige fat. Nej. Det er som om, der er en lille del oppe i hans hjerne, der bare ikke passer sammen med resten. Vi har hængt os i en galje. Vi har hængt os i bagatellerne. Pistolen for panden. For vores eget bedste går vi planken ud. Det er jo det, man kalder for en lyrics video, og der kan man jo nærmest slippe afsted med ingenting. Når Jonas Dahl ikke lever sit almindelige liv og passer sit 8-4 job som grafiker, bruger han kræfterne i et småtosset orkester ved navn Sonja Hall. Vi tænkte ikke så meget over det til at starte med, vi skulle bare bruge et navn til vores projekt. Og det endte så med at blive det, og så fangede bordet lige pludselig. Der er noget galt i Danmark. Michael Knio maler helt af helvede til. Som man hører til, der er sgu noget galt i Danmark. Michael Knio maler helt af helvede til. Sonja Hall blev dannet som et fritidsprojekt i 2012 og optrådte til at begynde med på landets allermeste scener. Men i sommer vandt bandet pludselig P3's talentkonkurrence Karrierekanonen foran 1700 andre danske bands og blev hyldet på Smukfest i Skanderborg. Siden har Sonja Hall været på turné rundt i landet med Magtens Korridorer. Giv op for Sonja Hall! Og nu bliver bandet, der startede som en vittighed, pludselig taget alvorligt, og Sonja Halls debut-CD, der netop er kommet på gaden, har generelt fået flotte anmeldelser. Og det er dejligt at se jer. Det er, vi skal ikke regne med, at der vil komme så mange. Og forleden var der så stuvende fuld til Sonja Halls release-koncert på Gyngen i Aarhus. De er sjove og søde, og det er festligt, og man har lyst til at lytte på det igen, fordi det er sådan meget festligt og anderledes. Det har været fantastisk sådan at følge dem fra, at det sådan var et lille sådan hobbyprojekt til, at de vandt Karrierekanonen og ligesom er blevet til det, de er nu. De dyre røde rød, de rødne dyre døde. Jonas Dahl er ikke så kendt i Danmark, og det er der en grund til. I 5 år har han boet i Berlin og rejst Europa tyndt med sin guitar fra job til job. Nu har han slået sig ned ved Melling sammen med sin tyske kone Katharina, der selv er musiker, og derfor er der stort set altid musik i huset. Lige nu der er jeg ene forsørger, indtil hun forhåbentlig finder et eller andet at lave. Altså det er hårdt, det er 2 fuldtidsjobs. Men det er fint, altså sådan er det bare. Min kone er også musiker. Hørt meget bedre end mig. Så hun har en god forståelse for, hvad det er, vi går igennem. Det er det tibetanske flag. Det er jo et udsagn om, at vi er fredelige mennesker. Jeg troede, det var sådan noget homo noget. Nå, god aften. Og velkommen til min danske have. Så er det hænderne op og bukserne ned, spørger en truknende mand, hvor langt det er ind til land. Jeg havde lige 5 dage til at bakse noget sammen, og pladeselskabet havde ringet og spurgt, hvad jeg egentlig havde i tankerne. Så siger det ved jeg sgu ikke. Og så bare for sjov, så skrev jeg, at det bliver helt sikkert noget med eksplosioner og dinosaurer. Og det synes de var helt fantastisk.
Så det var jeg ligesom hængt lidt op på. Vi snakker om fyr her, ikke? Som altså, skal det være tiger, eller skal det være dinosaurer i den der video? Og det er den samme fyr, som har tre forskellige farver gul med til huset, ikke? Skal det være den, eller den, eller den? Og man kan fandme ikke se forskel. Jonas Dahl er Sonja Hald, og Sonja Hald er Jonas Dahl i mere end en forstand, for navnet er et anagram, som en eller anden fandt på for sjov. Det er fuldstændig tosset erhverv at begive sig ind i. Arbejdstiden er horribel. Du er meget væk fra din familie, men altså, jeg kan ikke lade være. Tak for i aften. Sonja Hald kan blandt andet opleves på Smukfest i Skanderborg senere på sommeren. I slutspillet i midten.